Jamen, uge 200 er faktisk en uge, hvor vi gerne vil fejre, at det faktisk er 200 år siden, at vi har indført undervisningspligten i Danmark. Og der vil vi gerne invitere skolerne med, og lærerne, eleverne, skolelederne med til at fejre det her. Vi laver en temauge, som vi inviterer med ind i, hvor man kan arbejde de her 4 dage. Den ene temauge lægger vi op til, at man gennemgår i forskellige perioder det skoleliv, man havde i den periode. For eksempel i 1920'erne til 30'erne. Hvad arbejdede man med anskuelsestavler der? Så eleverne rent faktisk får lov til at arbejde med de her ting. En anden temauge, vi laver, det som man kender en klassisk temauge med fordybelsesuge, hvor man får lov til at fordybe sig i et værksted. Et fagligt værksted omkring det her. Det kan være skolens arkitektur igennem 200 år. Hvordan har man lavet skolen? Hvad har målet været med det? Og hvordan har arkitekturen set ud? Det kunne være litteratur. Det kunne være fag. Altså, hvordan har det her fag gennemgået de her 200 år? Og der er det aldersintegreret. Der melder man sig igen ind og arbejder store og små børn sammen i et fordybelsesværksted i 4 dage. Og det bliver lagt online. Det vil sige, man går ind og henter det på Skole 200's hjemmeside. Og derinde kan man hente det frit ned som PDF, og man kan tage, hvad man vil. Men der bliver også lavet planlægningsværktøj for at hjælpe lærerne til at planlægge, når de sidder i deres teams. Hvordan kan vi sætte det her sammen? Hvordan kan vi gøre det bedst? Ideen er, at man rent faktisk går ind og vælger, hvorfor nu her har vi sagt oplevelsesugen. Og så kan man simpelthen trække blokke ind her, så man kan planlægge skemaet. Det er selvfølgelig til inspiration, så i selve planlægningsværktøjet vil der også være skrivefelter og redigere. Det hele vil være redigerbar. Den er selvfølgelig integreret, og vi håber, at de fleste skoler vil deltage i den. Den ligger om fredagen, derfor bliver den her temauge lagt op til det mandag, tirsdag, onsdag, torsdag. Om fredagen kører man så om skolernes motionsdag på skolerne.